og velkommen til endnu et survival game på MC Central med mig og Lausen. Ja, lad os gå i gang. Fik et startervåben. Flæk. Jamen jeg prøver for helvede, jeg skal have armor. Han har godt armor. Mig armor. Mikkel, hvad har du for noget armor? Der var en hund, der tog mit armor. Mikkel, hvor fuck er du henne? Jeg er bagefter ham her. Jeg løb på den der sti der, vi aftalt. Okay, det er lige pludselig Jeg flækkede ham. Han havde en diamond gemmel. Vildt shit. Lag spikes. Endelig. Sådan der, jeg har lige lukket noget balnet og sådan nogle forskellige ting. Okay, kom ind på midten. Hvor er det dig? Der. Mikkel, Så. har du ikke så bukser? Nej. Der kommer en, Mikkel, der kommer en. Ja, jeg flækker ham. De to, de er godt gear. Han er ikke svær. Det er ikke ham. Fuck, det ville kigge på, mand. Jeg flækker ham. Pas på, en. Fuck ham. Mikkel, må jeg godt få diamond og chestplate? Ja, så skal jeg have de der iron leggings der. Jeg har ikke nogen iron helmet. Iron leggings? Nå. Men så vil jeg gerne have din guld. Shit lag. Og jeg er low FPS. Sådan der. Spær. Shit, jeg lagger, mand. Jeg ved ikke, hvad der sker. Undskyld, at jeg lagger lidt. Okay. Jeg fik lige til stund. Vi skal ind på midten. Jeg kan lave 2 iron swords, hvis du bare har sticks. Jeg har ikke nogen sticks. Så må vi finde nogen. Hvilken vej går vi? Jeg har aldrig prøvet det her med før. Jeg tager bare vejen, som jeg kan følge her. Jeg skal du have noget bue og noget? Og forresten, vi starter altid på siden af hinanden, og det er fordi, vi går ind på samme tid af spillet. Ja, men det er også ret nice armor, jeg har lavet til. Der er lige noget større. Det er ikke farverigt, det er meget farverigt. Får jeg bare alt i crap? Får der også noget med? Crap med. Sådan der. Det er godt for det. Ja, du skal bare... Jeg mistede mit sværd. What the fuck? Har du ikke 2? Nej. Fucking lort. Kan jeg se, om der er en kiste i det her vand her? Men prøv lige, hvor er den der, hvor du fik dit sværd henne? Det røg bare væk, lige pludselig fik jeg min kiste i hånden, og så væk. Det så jeg godt, du fik din kiste i hånden, det er sådan mega mærkeligt. Mega. Jeg har faktisk et skeleton og et blaze æg. Stop. Okay, vi går ned til det her hus, kom. Og jeg kan ikke parkour. Mit S virker ikke. Nej. Det må du tage som en medfølge. Ja. Der er meget på de tastatur, der ikke virker. Ja, mit shift virker heller ikke, så jeg er nødt til at have det på caps lock. Jeg kan ikke på kontrol heller. Der var et stone sword. Nice. Okay, vi skal passe på med at parkour rundt herinde. Jeg får kun pork chops. For at sætte mit liv, så får jeg kun pork chops, altså. I wouldn't do this. Vi skal helt op på toppen. Så har vi sat det. Nu jeg satser ingenting. Back to game. Jeg laver mega vild parkour. Mega vildt. Hvad sker der? Den loader hele tiden. Mikkel, hvis jeg lige pludselig mister mikrofonen og sådan noget, så er det fordi, at min fætter kom. Okay, jeg går tilbage til hvor vi kom fra. Jeg går ind imod midten.
Nej. Ja, men jeg skal bare lige hurtigt. Du har stadig ingen sticks. Nej. Nej, jeg røg ned. Så må jeg bare filme resten af gamet. Ja, Du kan bare snakke med imens. jeg kan spectate dig. Nå, jeg tror spectator. Er det her bare en Ja. i midten? Okay. Der er deathmatch. Yes. Jeg håber ikke de 2 team. Det tror jeg, det er. Ja, det er de. Det er de. Nej, vent. MC Gaming? Skeleton? Mm. Er det dig, der står der? Ej, jeg tror altså ikke, de er team, Mikkel. Det er en i hvert fald. Du dræber den ene, du dræber den. Du har ham. Du har dem. Jeg vil ikke gå ud, fordi de får bare lyn af at gå ud. Han spiser et gammel. Yeah, GG, drenge. Og piger for den sags skyld. Vildt. Øj, man, et vildt game. Nå, men hvad kan jeg sige? Det var alt for i dag. Hej.